velkommen til AFS Supersport, og dagens afsnit er op med benene! Og så skal vi lige have gang ned og opvarmning her. Allerførst synes jeg lige skal have 20 små lette hop på stedet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nå, men så kan det overgår ikke lige tage 20. Har lidt enkelhop. 1, 2, 3. Er det her enkelhop? Så har vi gjort det et par gange. Der er rigtig lang tid, inden du kaster op. Så skal vi i gang i et Spider-Man op her. Sådan, og når du har gjort det omkring 35 gange 20, så kan vi tage det høje knæ lidt, nu når jeg er i gang alligevel. Det er rigtig sundt for benene, det her. Det er rigtig godt. Og nu er vi så klar til tricket op med benene, som dagens afsnit sjovt nok også hedder. Så starter med op med benene, og så bare frem. Slå foden så godt du kan, også gerne længere frem, hvis det er det du vil. Og så ned i knæ og op igen. Og ned i knæ og op igen. Ned i knæ og op igen. Og ned i knæ og op igen. Helst 4-5 gange. Så er det alle ben. Så bare frem. Nå foden så godt du nu kan. Husk altid nå benene. Og ned i knæ og op igen. Og ned i knæ og op igen. Den tager du også bare en 4-5 gange. Hvad du nu lige løser. Skal vi til at strække ud. Man skal altid strække ud, for ellers får man i benene i morgen. Og vi starter bare med en lille lette en her. Så godt bak ned til knæet og knæk. Det er derfor knæk. Og så bagefter lige den anden vej. Altid husk begge veje. Det er rigtig sundt. Så kan man lige tage den her. Den strækker både i ben og i mave. Kan jeg godt lide. Det er godt for stolten. Og træk lige med ud derovre også. Ja, så kan vi godt lade den her. Op med benene, der var den igen. Bare fremover, så hovedet næsten godt ned. Det er også godt. Det var dagens afsnit for i dag. Halløjse.